går var det jo kvindernes internationale kampdag, og i dag har vi lejlighed til at fejre en anden mærkedag. Det er nemlig nøjagtigt 37 år siden, at jeg kom ud i erhvervspraktik. Og jeg kan fortælle jer, at jeg var i erhvervspraktik på Falkstationen i Køge, og jeg havde jo set frem til en hel uges redden, bjergen og slukken fra tidlig til Sille. Sådan kom det ikke helt til at gå. Jeg tror, vi nåede frem til onsdagen, før vi fik en opgave, der hed rejsning på stald. Og til de yngre mænd, der nu begynder at kigge interesseret i retning af den talende på scenen, kan jeg sige, nej, det var ikke den slags rejsning. Det betyder altså, at der er et kreatur, der er drættet om i båsen og ikke rigtig kan komme på højkant ved egen hjælp. Og så rykker vi tapre redningsfolk ud og får, undskyld udtrykket, for dyret op og stå igen, når man så må sige. Bondemanden er glad, dyret er glad, og vi følte os som en slags redningsmænd. Men det skulle det blive bedre. Så der boede jo dengang i midten af 60'erne i en lokalitet syd for Køge, som hedder Vedskylle, en kvinde, der havde fået øgenavnet Akrobaten. Og det øgenavn, det havde hun fået, fordi hun oprindeligt havde drømt om at blive balletdanserinde. Hun havde set frem til en stor, glorværdig karriere på de internationale dansescener. Sådan var det ikke helt gået. Af en eller anden grund var hun droppet ud af forløbet og henslæbte nu nærmest en tilværelse som en art landsbytosse dernede i Vedskylle. Der, hvor man nu kunne se hende tage balletpositionerne. Det var umotiverede steder, som når hun for eksempel ventede i køen op i Brugsen i Herfølge, eller i busskuret, så stillede hun så an og gjorde sig til. Men der, hvor hun mest dyrkede at tage sine positioner, det var om morgenen, når hun var på vej under bruseren. Iført cirka lige så meget, som man nu engang er iført, når man er på vej under bruseren, det vil sige splitter hans hjørne. Så stillede hun sig op foran det kropsstore spejl ude på badeværelset og nød sig selv fra både den ene og den anden vinkel. Og om morgenen, så fik akrobaten den idé, at hun skulle se, om hun i en alder af 55 år stadig var i stand til at gå i spagat. Og det viste sig, at det var hun. Men så sad hun der. Altså, nu skal jeg ikke stå her og gøre mig vidt. Altså, jeg kan for eksempel ikke gå i spagat, det har jeg aldrig kunnet. Jeg ved heller ikke, i hvilket omfang det er opportunt, at jeg sådan går i dybden med udviklingen i det kvindelige underliv, sådan, når det kommer noget op i årene, og måske ovenikøbet efter et par barnefødsler og så videre. Men vi kan måske, så fremt vi bliver inde i en tilpas teknisk orienteret terminologi, se i øjnene, at strukturer i det kvindelige underliv, som oprindeligt og i henhold til originaltegningerne, var tænkt anderledes faste og rørformede. Med tiden måske skrider noget sammen, for ikke at sige i et vist omfang måske ligefrem dekomponere. Det er jo så baggrunden for, at da akrobaten tager flisegulvet med en hastighed, der åbenbart er en anelse større end beregnet, så fjedrer hele den bærende bundkonstruktion også desto mere. Hun bliver jo simpelthen suget fast til flisegulvet med, vi taler vel om et lille undertryk på en 4-6 atmosfære. Der sidder hun også 2 timer senere. Da manden, som det jo dengang er skik og brug, kommer hjem til middag i forventning om den varme mad, står på bordet. Ja, det gør den så ikke, og han begynder at lede hytten igennem og kommer til sidst ud på badeværelset, hvor fruen i huset, jamen lille mor dog, hvad er der dog sket? Og han tager fat i en og sætter af med den ene fod på lokumstynden og forsøger at rykke hende af gulvet. Hun sidder der. Det nu har gode naboer syd for Køge aldrig været en mangelvare. Man har både tidligere og Sille kunne låne både en kop sukker og en kop mel af hinanden, og akrobatens mand løber over til den nærboende parcellist, sætter ham ind i situationen, om han vil give. Selvfølgelig vil han gerne hjælpe. Han har ovenikøbet sådan en gammel sobindsel hængende på en krog ude i udhuset, han får revet ned og slæbt med derover. De får såret akrobaten ind i nogle læderstropper, og de er nu 2 mand, der sætter af på badeværelsesinventaret og trækker af alle deres kræfter. Hun sidder der. Og jeg vil tro, det er på dette tidspunkt, at man ude i Vedskylle begynder så småt at se i øjnene, at der kan blive behov for professionel hjælp. Og det er jo her Falkstationen i Køge kommer ind i billedet. Se, da dette assistanceopkald indgår, der er der tilbage på stationen den gamle redningsfører Jørgensen, og så er der erhvervspraktikant Rislund. Endelig, vi lytter interesseret til dette nødopkald. En kvinde sidder fast. Fulde af forventninger, at vi begynder at kigge i retning af det tunge frigørelsesudstyr, men efterhånden som vi får sagen yderligere belyst, må vi nok se i øjnene, der i langt højere grad vil være behov for snille, end der vil være behov for tung hydraulik. Nu har man inden for redningskorpset et køretøj, der hedder servicevognen.
Og det lyder jo venligt og hyggeligt, og der er det som end også. Det er jo sådan en blanding af en rullende værktøjskasse og en rullende syæske, som skal kunne klare lidt af hvert. Og i servicevognen, der ruller redningsfører Jørgensen og erhvervspraktikant Rislund til Vedskølle. Og snart efter er vi 4 fuldt påklædte mandfolk, der marcherer grublende omkring den i spagat siddende splitternøgne akrobat. Så det er jo Jørgensen, der modtager et honorar for at udtænke løsninger på den slags krisesituationer. Snart efter stopper han op, klør sig under hjelmen og siger, vi er sgu nok nødt til at smadre bare de der fliser, for vi det kan da godt glemme, siger akrobaten. Men ved du hvad, det her, det er kadatermarmor. Vi snakker om fliser til over 800 kroner stykket. Dem skal du ikke bare få på med en klaphammer, fordi du ikke kan få ind på andre. Nej, jamen for fanden, nej. Der var der ingen, der var kørt til Vedskølle for at splitte hytten ad. Og vi marcherer yderligere et par runder, indtil Jørgensen på ny stopper op og siger henvendt til akrobatens mand. Ja, nu ved jeg jo ikke, hvordan det er kørende mellem sådan 2 gamle storutter, som jeg tog, der har været gift i over 30 år, men jeg står sådan her og spekulerer på, om du måske sådan kunne tage ved madammen på en lidt hjertelig facon, sådan der, at vi måske kunne få hende til at afgive leværet. Heldigvis viser det sig, at gnisterne er ikke helt holdt op med at springe i det aldersten ægteskab. Akrobatens mand mener absolut, det vil være inden for mulighedernes rammer at få, som det så prosaisk blev udtrykt, madammen til at afgive leværet. Han spørger interesseret til en yderligere udvikling i sagen. Jo, tror du så, vi kan få hende til at slippe, eller hvad? Nej, siger Jørgensen, men så vil jeg tro, vi kan kure hende udenfor på bryggerskålet. Fordi der kan jeg se, at du kun har staldklinker, så bliver det noget billigere. Men nu var det her jo en historie fra det virkelige liv. Så vidt kom det naturligvis aldrig. Jeg mener, da vi trak akrobaten op over dørtrinnet, der slap hun jo underlaget med en flabrende lyd ganske af sig selv. Og så var den jo ikke længere.